I den her video skal du lære om udfaldsrum og tællemåder. Læringsmålene er: jeg kan forklare, hvad udfaldsrum er. Jeg kender til forskellige tællemåder. Jeg kan anvende udfaldsrum og tællemåder til at regne sandsynligheder. Vi starter med udfaldsrum. Et udfaldsrum er det univers, vi er i, og hvilke muligheder der er heri. Hvis man f.eks. slår med en terning og er interesseret i antallet af øjne, så er udfaldsrummet de muligheder, der er. Vi skriver det som U, og mulighederne er altså, at du kan slå en 1'er, en 2'er, 3'er, 4, 5'er eller 6'er. Det her er altså udfaldsrummet, og der er 6 forskellige udfald. Hvis vi f.eks. har en pose med slik, hvor der er vingummi og lakridser i, og vi kun er interesseret i vingummi, det er det eneste, vi kan lide, så er udfaldsrummet givet ved vingummi og lakridser. Vingummi og lakridser. Her er der altså kun 2 forskellige udfald. Så et udfaldsrum, det er altså alle de forskellige muligheder eller udfald, der er ved et eksperiment. Tællemåder. Der er forskellige måder at tælle sandsynlighed på. Disse kaldes tællemåder. Man kan opskrive alle de forskellige udfald, der er, og så tælle den, som man er interesseret i at undersøge. For eksempel, hvis man kaster med en terning, så er udfaldsrummet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er altså 6 forskellige udfald. Hvis man så er interesseret i at finde ud af, hvor mange ulige antal øjne der er, så finder man dem, tæller dem. 1, 3 og 5 er de ulige antal øjne. Så det er altså 3 ud af 6 mulige, som er det samme som en halv, som er det samme som 0,5. Sandsynligheden for at slå et ulige antal øjne er altså 0,5. Hvis man har at gøre med et lidt større udfaldsrum, så bliver det hurtigt uoverskueligt at skulle tælle det, og så kan det være nemmere at sætte det op i en kombimatrix, som ser sådan her ud. Hvis man f.eks. kaster med 2 terninger og vil undersøge, om summen af øjne er lige, så kan man skrive det op i den her kombimatrix. Så skriver man udfaldsrummet her. Vi kan altså slå en 1'er, 2, 3, 4, 5 eller 6'er. Og det kan vi også gøre med en anden terning, som vi skriver her. Så herinde i matrixen, der skriver vi så summen af antallet af øjne. Så 1 plus 1 giver 2, 1 plus 2. Og så fremdeles kommer det til at se nogenlunde sådan her ud. Det kan godt tage lidt tid, men det kan godt betale sig i sidste ende. Vi var interesseret i summen af antal øjne, og vi vil gerne have, at summen af antal øjne skal være lige. Så vi finder alle dem, der er lige. Der er her, her, her. Her, her og her. Hvis vi tæller dem, så har vi 3, 6, 9, 12, 15, 18. Der er altså 18 gange, hvor summen af antallet af øjne bliver lige. Ud af 36 mulige. Det er igen en halv. Og sandsynligheden er altså 0,5 på, at vi slår øjne, hvor summen er lige. Hvis man så har at gøre med kombinerede sandsynligheder, altså hvor der er nogle sandsynligheder, der afhænger af, hvad man før har slået, eller man før har fået, så kan man bruge det, der hedder tælletræ. Hvis vi for eksempel kaster med en mønt, og er interesseret i at kaste 3 gange, og så slå det plat hver gang, så kan vi lave et tælletræ. Så har vi 2 mulige udfald, som er plat eller krone. Det skriver vi her. Plat kan man få. Eller man kan få krone. Hvis man har slået plat første gang, så næste gang, så kan man få plat eller krone. Og man kan få plat eller krone. Og det samme, hvis man har slået krone første gang, så får man næste gang enten plat eller krone. Og det samme i tredje slag. Det her er altså et tælletræ. Og vi var interesseret i at slå plat 3 gange i træk, så vi finder den gren, hvor der er plat hele vejen hen. Så vi skal altså have plat i den første, det er her. Vi skal også have plat i den anden. Og vi skal have plat i den tredje. Det er altså den her vej, vi er interesseret i. Så tæller vi, hvor mange af de her grene, som der passer. Det er kun den her gren. Så vi har 1 ud af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grene. Det vil altså sige en 8/del. Og det giver det samme som 0,125. Sandsynligheden for at slå 3 gange plat i træk med en mønt er altså 0,125. Nu skulle du gerne have lært de læringsmål, vi havde før,
at du kan forklare, hvad udfaldsrum er, at du kender til de forskellige tællemåder, og at du kan anvende udfaldsrum og tællemåder til at regne sandsynligheder.